Hej og velkommen, jeg er Helle fra Game for Life BG. Og i denne her video, der vil jeg tage et kig på de mest spillede spil i 2021. Det vil sige i den her video, de brætspil, jeg har spillet mest, som tager en halv time eller mere at spille. Jeg vil også lave en video på de hurtige spil, jeg har spillet, det vil sige spil, der typisk tager mindre end en halv time. Men i den her video, der kigger jeg på spil, der tager 30 plus minutter at spille. Og er der nogle steder, hvor jeg har nogle spil, der har spillet lige meget, så tager jeg dem med på samme plads. Så på den her liste, der er der faktisk 15 spil, vi skal kigge på. Men lad os komme til listen og se, hvilket spil jeg har spillet mest sidste år. Og det første spil på 10. pladsen, der har jeg The Siege of Rune. Og det er et spil for 1-4 spillere, det tager en time til halvanden at spille, og det er et samarbejdsspil. Og spillet det er designet af Reiner Knitscher. Han er en, der har lavet rigtig, rigtig mange spil. Og i det her spil, der er vi inde på et fort, og vi er nogle dvæve. Og vi har fundet en masse guld, og det guld vil vi gerne ligesom stikke af med og komme ud med. Men der er altså nogle, nogle orker og nogle, nogle trolde, der har fundet ud af, at, at, vi, vi er der. Og de kommer og angriber os. Så der skal vi sammen prøve at forsvare os selv. Og vi skal prøve at grave os ud af det her fort. For vi kan ikke stikke af, men vi, har, vi kan kun stikke af ved at grave os ud. Og så, men de her orker, de kommer altså ind og prøver at stjæle noget af vores skuld. Og det er et, et sådan et, et deck building spil det vil sige, at vi starter med at have 10 kort plus 2 år -kort, så vi har 12 kort hver, vi kan blande, men så kan vi købe, hvad hedder, vi kan få forskellige ressourcer herinde, som vi kan bruge til at opgradere og købe nye kort så vi kan blive bedre. Så vi skal sådan prøve at samarbejde og opgradere og få nogle kort, som bliver bedre til at kæmpe og til at grave og til at få ressourcer. Og så skal vi sammen se, om vi kan komme ud af fortet i, med livet i behold og med vores guld. Og også på denne her 10. plads, der har jeg Mind MDMT, og det er et spil øh, for 1-5 spillere. Jeg har ikke prøvet at spille det solo dog. Det har jeg med, det, med med The Siege of Luna, og det fungerer rigtig fint. Det her spil, der er det en mod alle. Så der er en, der ligesom skal prøve at skjule sig og ikke blive fanget af de andre, og alle de andre, de render rundt og prøver at fange den spiller, der skal prøve at gemme sig og det er sådan at hver spiller, de har minimum en karakter afhængig af hvor mange spillere man er, som man ligesom styrer. og så er der en spiller, der sidder bag en skærm her og så har en kopi af hele spillet eller hele man øh, bret, spillepladen man har. og de markerer nogle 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 tegn rundt. der er nogle ting, de render rundt og skal prøve at få fat i inden for en vis tid. og vi andre, vi skal så prøve at fange den person. og, og måden de har implementeret det, det her spil på synes jeg er rigtig simpel. den er simpel og jeg synes, det fungerer på en, en fin måde. Jeg kan, jeg kan rigtig godt lide denne her version af denne her type spil. Der er også et, der hedder Whitehall Chapel. Der er nogle andre spil, der fungerer på sådan et samme mekanik, hvor det er en mod flere, hvor der er en, der rundt og rundt, rundt og skjult øh, bevæger sig rundt, og de tegner det ind på det her på deres lille bræt her. Der kan de med en, en tus tegne på, og det kan man ligesom fjerne igen bagefter, når man har spillet. Øh, ja, det er mit. Et, et spil på nummer 10-pladsen, hvor det er en mod flere, som jeg synes er underholdende. Og på, også på 10. pladsen, der har jeg et spil, der hedder For Gardens. Og det her det er et spil, øh, hvor du skal samle ressourcer. Du har nogle kort, og du kan bruge kortene til en aktion, eller du kan bruge kortene til at bygge. Og måden, at det er lavet på, synes jeg fungerer rigtig fint så reglerne til spillet er ret simple men du skal, ligesom, du skal ligesom lave de her billeder der kan blive sat sammen til billeder og du har et tårn her hvor du kan øh, få ressourcer på på tårnet er der ressourcer og hver spiller vil have en side pegnet ud mod dem selv og du kan så samle de her forskellige ressourcer og du kan have op til fire ressourcer samlet øh, på, på én gang og du har sådan nogle kort du skal bygge som, som, hvor du skal bruge de her ressourcer. Og du kan dreje de her fire elementer af nogen, du, du, kan dreje. Så du skal sådan sidde og fætle med at finde ud af, øh, hvad, hvad, er det, du skal dreje for at få de ressourcer, som du har brug for, for at bygge dine kort. Og så kan du enten høste fra neden af op, eller op fra ned. Men du har kun plads til fire. Så på nogle af dem, på dem her, der er der tre, to eller en, eller ingen ressource. Så du skal også sådan kigge på, hvad, hvad vej du kan høste ressourcerne. Ja, her der kan man ligesom se de her forskellige kort hvad er det for nogle ressourcer, man har brug for, og der har man har aktionerne herinde også. Øhm, så virkelig simpelt, men, men, sjovt, synes jeg, og, og posly. Jeg kan godt lide sådan nogle spil, der er lidt pudpåslige, når du skal lave dem, og så reglerne er simpelt til det, så det, ja, yeah. det er på min 10. plads. Så på 9. pladsen, der har jeg Wingspan. Og det er et kort, eller et, og det er et spil for 1-5 spillere, og det tager 40-70 minutter, afhængig af hvor mange spillere man er. Og i det her spil, der har du en masse fuglekort, og du har dit eget, egen plade her, hvor du, skal, hvor du skal bygge kort på. Og det er sådan, at, at det du kan gøre i din tur, det er, at du kan bygge kort, eller du kan, du kan få mad, eller du kan ligge æg, eller du kan, du kan få nye kort. Og det skal du ligesom prøve at gøre. Og de her forskellige fugle, de har alle sammen nogle evner på sig. Og nogle af dem giver bare sejrspring, men nogle af dem har nogle evner, som også kan blive aktiveret. Når du aktiverer en række, så kan du aktivere alle de fuglekort, du har, så du stille og roligt bliver bedre og bedre og kan høste mere og mere. Og så gælder det om ja, at få flere sejrspring. Et rigtig fint spil, og så er det flot med alle de her forskellige fuglekort, der er i spillet. Men det er på min 9. plads. På min tiende plads, der har jeg Azul Queens Garden. Og det er ja, Azul-serien, hvis du kender den, dem er der fire af. Det startede med et, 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 der bare hedder Azul, og det er mega, mega simpelt. Og så er der kommet et ny version hvert år siden det spil, det kom. Og denne her sidste udgave her, synes jeg er den, der er mest poslig. Øh, hvor du virkelig skal tænke noget mere om, når du, når du spiller. Og i det her spil, der får hver spiller deres egen plade, hvor de kan bygge på og du har også sådan et storage et opbevaring hvor du kan gemme brikker som du vil bruge og placere ind på din spilleplade. Men når du placerer brikker herinde, så skal du prøve at placere samme type brikker, det vil sige fugle for eksempel, eller du, skal, eller du skal lave samme type symbol eller du skal lave samme type farve ved siden af hinanden, men de skal være forskellige. Du må ikke have to i samme gruppe som er ens. Så det er sådan en hvor du skal posle med hvordan du vil placere dem og for at de forskellige symboler, vi jo også skurter på ingen, men du har brug for at få minimum tre af samme slags i en gruppe. Og måden, du får brækker på, er også lidt anderledes i forhold til de første af sul spil. Men klart det, jeg synes, for mit vedkommende, er blevet endnu mere poslig. Så jeg synes rigtig godt om den her nye version, de har lavet også. Så på min 8. plads, der har jeg Nemesis. Og det er et spil for 1-5 spillere, og det er et spil, hvor man... Det er et semi-samarbejdsspil. Du kan spille det fuldt samarbejde, men som spillet er tiltænkt, så er det et semi-samarbejdsspil, hvor at man øh, er og man er på et rumskib, og man skal ligesom prøve at overleve og komme tilbage til jorden i live, eller i hvert fald bare overleve, øh, for hvad nu man har objektiv. Spillerne, de vil få, man, man har hver især nogle forskellige mål, øh, og nogle mål kan være, at du måske kan samarbejde med nogle andre, som har lidt samme mål, så I kan vinde den sammen, men det kan også være, at der er nogen, der har nogle helt andre mål, som ikke er det samme, som det du vil. Så det er, ja, jeg kan godt lide denne her type spil, hvor at du har lidt semisamarbejde, men på en anden måde sidder du heller ikke helt, om du kan stole på alle. Og så har du din egen objektiv, så selvfølgelig skal du også bare prøve at overleve, for i det her spil, der kan du altså dø. Din karakter kan bare dø, hvis det er, at du bliver angrebet af nogle aliens og ikke overlever det. Men det er et spil, som jeg også har flere videoer på på kanalen, og jeg ved, at jeg næste uge, der skal jeg også spille det, og det tænker jeg også, at der bliver en video af det, som vil komme på kanalen på et tidspunkt. Men jeg synes i hvert fald, det er et super fedt spil, og nu er jeg også rigtig meget glad for Alien Alien-filmene, så ja, så det, det temaet tiltaler mig bestemt også. Men øh, så kommer vi på syvende pladsen. På syvende pladsen, der har jeg tre spil, jeg også har spillet lige meget. Og et af dem, det er Terraforming Mars, Æres Expedition. Så det er en, en hurtigere udgave, end øh, det originale Terraforming Mars. Og samtidig er der lavet nogle ting lidt om. I denne her udgave, blandt andet, der har du øh, mulighed for, at, eller der, der har du, øh, at man gør noget samtidig. Når en vælger en aktion, eller flere kan måske vælge den samme, så gør nu alle noget samtidig. Så alle har tur, når det nu er at man har tur. Så man sidder ikke bare og venter på, at det bliver ens tur igen, før man laver noget. Man er aktiv hele tiden i denne her version. Ja, og i denne her version, der har du en, en, en plade her, hvor du holder styr på, hvor meget du har og høster af de forskellige typer ressourcer, så vil du bygge kort. Og kortene gør jo også, at de kan hjælpe dig, eller du får flere ressourcer, du har. Ting, mere, flere ting, du kan gøre, og så skal du prøve at terraforme Mars, lidt ligesom du skal i den almindelige terraforming Mars. Jeg har ikke fået spillet den originale version særlig mange gange, kun et par gange. Jeg har spillet den her mange flere gange, og jeg, jeg, jeg kan rigtig godt lide den her version. Og det, der også tiltaler mig, det er, det er simpelt, du har din building, og du gør noget samtidig, og så går det forholdsvis hurtigt. Det er noget hurtigere end, end det almindelige terraforming Mars. Men det er på min på min øh, syvende plads og også på syvende pladsen der har jeg Cascadia. Det er et nyt spil jeg har fået lige her med hjem fra SNA og det her spil der er igen et spil hvor reglerne er rimelig simple Terraform Mars Aspects Expedition kan du spille solo også og det fungerer rigtig fint solo denne her kan du også godt spille solo, og det synes jeg også fungerer fint. Men det er også for, det her er for to til fire spillere. I det her spil, der har du nogle objektiv, som er ens for alle. Og så hver spiller, de starter med en startbrik, og så har du i hver runde, kommer du til at tage en brik, og, altså en brik, og så en brik, hvor der er dyr på, den der træbrikken, der er. Der er en træbrik også. Og dem vil du placere ind til dine plade herinde. Du scorer point for at have største område af landskab, det vil sige den største, for de største skovområde, for det største vandområde, så du prøver, at, og når du lægger dine brækker ind, og lægger dem ind, så du har ens områder og gør dem større. For du scorer kun for de største områder. Samtidig så har du alle de her forskellige dyr, du skal placere. Og hver af dyrene de har en forskellig måde, de gerne vil placeres på. Så der skal du pusle sammen med området, plus hvordan du placerer de forskellige dyr, og hvad du vil gå efter. Virkelig simple regler til spillet, men, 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 men en sjov måde når du skal, med, med, at du skal bygge dit landskab op, og hvordan du skal placere dine dyr. Det var Cascadia. Og også på syvende pladsen, der har jeg Bloodborne. Og det her spil, det er et, et story-driven spil, det er et samarbejdsspil, hvor vi sammen har nogle missioner, vi ligesom skal igennem. Eller nogle, og det kører lidt ligesom i nogle serier med nogle kapitler. Så det første, jeg havde spillet her, det, som jeg også har på kanalen, alle spilgennemgangene har jeg på kanalen, dog på engelsk, men øh, der er der ligesom tre forskellige kapitler, man går igennem. Når du fuldfører et kapitel, så kan du ligesom gå videre til det næste kapitel. Ja, så i den her, der starter du inde på et område, og så vil du ligesom så vil du eksplore undersøge områder, som du vil få brikker vent undervejs. Og så vil du møde forskellige ting. Du vil møde, møde nogle personer, du kan snakke med. Det er sådan en story driven, så er der en masse kort, man læser op af, når man, når man spiller spillet. Og der kommer også nogle objektivs, du skal fuldføre for at få fuldfør, fuldført hvert kapitel. Og samtidig så vil du også møde nogle nu onde skabninger, som ikke vil dig det særlig godt, men som faktisk vil prøve at slå dig ihjel. Og det skal du prøve at overleve. Og det er et samarbejdsspil, hvor man sammen skal prøve at overleve, og man har også nogle kort, man starter med, så man har nogle evner, og dem kan man også opgradere i det her spil. Et, et, et super fint spil, hvis du kan sådan nogle lidt mere eventyrsagtige exploration, hvor du skal ud og undersøge, og øh, så også et samarbejde om at, at komme igennem. Øh. Men den her har jeg helt klart også nogle videoer af på kanalen. Og så er der seks spil tilbage, og der er ikke nogen, der ligger dobbelt af der. Og jeg vil sige, at stort set alle spil, undtagen for Gardens og Mind MGMT, det er nogle, hvor jeg også har videoer på kanalen, så hvis man gerne vil vide lidt mere om spændende, så har man mulighed for at kan se mere om dem. På 6. pladsen, der har jeg It's a Wonderful World. Og det er et, et, et simpelt kort Drafting, Indian Building spil, hvor du hvad hedder det har nogle forskellige kort her, som du kan bruge enten hvor du kan spille et kort for at bruge en få en ressource eller du kan lægge kortet ned for at prøve at bygge det. Og, og man har nogle ressourcer herinde, som man kan høste, og man vil, man kommer til at skulle bygge kort. Øh, man kommer til at skal bygge kort, som så gør, at man bliver bedre til at høste ressourcer, og des flere ressourcer man får, des bedre kort kan man så bygge. Så det er også en pusling med, hvor du finder ud af, hvilke kort vil du bruge til at lægge ned, og hvilke kort vil du, øh, vil du bare give op og tage en ressource for, sådan så du kan bygge andre kort. Så det er også et, et super fint spil, hvor du igen skal have tænke noget om i forhold til, hvilke kort du vil bygge, og så vil du gå efter at få de rette kombinationer. Der er nogle kort, der ligesom understøtter hinanden, og så er der måske nogle specielle typer kort, du ligesom vil gå efter, afhængig af, hvad det er for nogle ressourcer, du bliver god til at høste. Men det er på min sjælpads, It's a Wonderful World. Og så på femtepladsen, der har jeg Pandemic the Cure. Og vi har gjort vores bedste og prøvet og prøvet på at kurere diverse sygdomme i verden. For det har du brug for, når du spiller det her spil. Der er fire sygdomme, du har brug for at kurere. Hvis du kender det almindelige pandemik, så er det her en terningudgave af pandemik. Så det her er en hurtigere udgave. Det er hurtigere at sætte op, og det er sådan hurtigere at spille end det almindelige pandemik. Og det er sådan det pandemikversion, version vi sådan får spillet mest. Uh... Og i den her version, der har hver spiller, de får en, en evne, og du får nogle terninger, der hører til den evne. Og så har man de her seks områder i verden, hvor der vil komme terninger ind på, som så er sygdommene. Og dem skal du holde nede, og du skal sørge for, at der ikke kommer for mange udbrud, fordi så kan du ligesom tabe spillet. Super simpel version af Pandemic the Cure, som, ja, som er den version, version af Pandemic, vi spiller klart mest. Og så har jeg på en fjerde plads. Det her det var femte på en fjerde plads. Der har jeg Sagrada. Og det er et øh, et spil, hvor du øh, trækker terninger og dine terninger, du, eller, du du tager terninger og terningerne skal du placere til din til din spilplader. Det er samtidig også lidt flot at kigge på. Men der er så nogle regler til, hvordan du kan placere de her brækker eller terninger. Hver spiller de får deres egen plade her, og så har du nogle tal eller farver på nogle af felterne. Hvis det er hvidt, så kan du selv bestemme, hvad terning du vil lægge. Du skal overholde de restriktioner, der er, når du skal lægge dine terninger ned. Og så er der nogle fælles mål, du kan score point for, som er fælles for alle, og så er der nogle hjælperkort. Og så har hver person et kort, som er en farvet terning, som man vil score point for til sidst i spillet. Og så er der nogle simple, det er simpelt i hver runde, der kommer du til at få trukket to terninger, og så kan du prøve at placere de her terninger ud fra numre og fra farver. Og der er nogle restriktioner på, at du ikke må have samme farve eller eller tal ved siden af hinanden, øh, horizontalt og vertikalt, det må gerne diagonalt. Og så gælder det altså om at prøve at, at lægge terninger på den bedste måde, og så opfylde de her missioner, der er, og score flest point påslige spil igen, hvor du virkelig skal tænke dig om i forhold til, hvordan du kan lægge tingene, og så prøve at se, om du kan få udfyldt det hele. Men det er mit mest spillede spil, nummer 4 på listen. Og så kommer vi til nummer 3, og nummer 3, det er fitte the Kraken. Hvis du har fulgt med på kanalen, så har du helt sikkert set mig lave en masse videoer på det her spil. Det er et spil, jeg modtog lige inden, at pandemien den, den slog i kraft, og den kom, og det var et spil, hvor jeg skulle kunne spille det med mange spillere. Du kan spille det med 5 til spillet. spillere. Det er et spil, hvor du... Det er sådan et social deduction spil. Det er et spil, hvor du har nogen, der er på forskellige hold, og så vil de ligesom har de forskellige mål, de ligesom skal prøve at, at fuldføre. Og du har et kort her, du har nogen, der vil blive pirater, nogen, der vil blive sejler, og så en enkelt, der vil blive en kultleder. Og hvis man spiller med 11, så er der også en ekstra, der kommer på kultholdet. I det her spil, der drejer det sig om, at du har et skib, du skal sejle, for piraterne vil de prøve at komme op til piratområdet, sejlerne vil op til det her område, og så har du nogen, en kultleder, der vil til midten, eller blive fodret til en af de her kraken, du har på midten her. Og så er det sådan, at piraterne, de kender hinanden, så de ved, hvem hinanden er, men de er i undertal, og til gengæld er der flere piratkort. Og så er det sådan et spil, hvor du sådan, for dem, der ikke er pirater, de skal finde ud af, hvem tror de, de kan stole på, og man skal styre skibet i den rigtige vej. Så øh, kender du lidt til måske Secret Hitler, så er det her et inspireret Secret Hitler, men der er ikke lige så meget lyvemekanisme, som der er i Secret Hitler. Jeg personligt kan bedre lide det her øh, over Secret Hitler. Men er du nysgerrig på det spil, og kan du lide social deduction spil, kan du lide spil, hvor du har en masse interaktion med hinanden, så er det her klart et, et, et spil, jeg vil anbefale. Men det er Fit the Kraken. Og nummer to på min liste, det er Bad Company. Og det er et spil, jeg faktisk lige har taget med hjem fra Essen. Øh, og det var, det var i Essen var i oktober, så jeg har kun haft sådan to og en halv måned til at spille spillet i. Og så er det alligevel nået op på min anden plads, fordi det her har klart været vores at spille efter S'en, og så er der også et spil, der er rimelig hurtigt. Du kan spille det 1-6 spillere, og jeg synes, det fungerer fint ved alle spillertal. Det er en fint, udfordrende spil til solo, men det fungerer også fint med 2, med 5, eller med 6 spillere. Og en af grundene til, at det virker fint med mange spillere også, det er, at man har i det her spil, der har du aktioner samtidig. Så du har en, der er boss, og du har en bande med 11 bandemedlemmer. Det har hver spiller, og det er faktisk to plader, der bliver sat sammen. Så det her var Lucky Tarkus, Det kan være at du næste gang, du kunne være i Ninjas. Du har sådan to, der bliver blandet. Så det er forskelligt, hvilke bandemedlemmer du har, og hvilke evner de har. De starter alle sammen med én evne. Så kan du opgradere dem. Der er nogle kort, der ligger her, så du kan blive bedre, du kan opgradere nogle af de bandemedlemmer til at kunne endnu mere, hvilket bestemt er en ting, du vil gøre i det her spil. Og du har nogle objective som du skal udfylde. Og en tur fungerer ved, at der er en spiller, der slår med fire terninger, eller faktisk fem, der er en polititerning også, men den spiller sammensætter så to sætter terninger, så det kunne være, at det blev øh, 6 og 10. Og så kan personen aktivere sin bandemedlem nummer 6 og 10. Alle andre vælger et af dem at aktivere, så de kan aktivere enten nummer 6 eller nummer 10. Så i hver tur vil alle komme til at aktivere nogle af deres bandemedlemmer, og så kan man også gøre de andre aktioner, man kan. Så alle har tur i hver runde, og det kan jeg godt lide, så alle kan sidde og gøre noget samtidig. Og så er det bare sjovt det her, og så er det sjovt med at kunne opgradere dine bandemedlemmer, det er forskelligt fra gang til gang, hvad det er for nogle kort, du får, hvilke missioner du får, og om du vil komme ud og køre en masse, og prøve at stikke af fra politiet, der kommer herude, og herinde, der kan du rekruttere bandemedlemmer, Ja, et spil, der fungerer rigtig godt. Jeg har ikke haft nogen, der ikke kunne lide øh, det her spil. Tværtimod. Mit spil, som jeg har spillet allermest, hvis du har fulgt med på kanalen, så tror jeg godt, du kan gætte, hvilket spil det er. Fordi jeg har lavet mange videoer på den, og der kommer stadigvæk flere videoer på det spil. Og det er blot on the Clock Tower. Et spil, der stadig ikke er udkommet, men som man så kan spille alligevel. For man kan spille det online. Du behøver ikke at have spillet for at spille det. Uh, og hvis man er interesseret, så kan man selvfølgelig altid komme og spille med os. Vi har en dansk gruppe, der hedder SocialDeduction.dk ind på Facebook. Og ellers så har vi også, hvis man ikke har noget mod at spille uh, på engelsk, så har vi en Board game Schedule. Jeg vil sørge for at lave link til begge grupper i uh, beskrivelsen, hvis du er interesseret i selv at komme ind og spille Social Deduction-spil, som the Klokta Tower, Feed the Kraken. Uh, det kan også være Resistance, Avalon eller Secret Hitler. Men det her spil... Det er lidt øh, varulv inspireret på den måde, at øh, du har en masse forskellige karakterer og roller, og hver enkelt, hver enkelt person kommer til at få deres egen karakter. Og du har et ondt hold, og du har et godt hold. Det onde hold kender hinanden i de fleste skript, men som udgangspunkt kender det onde hold hinanden. Og det gode hold, de ved ikke, hvem de er på hold med. Øhm. Og. Så har du en, der er storyteller, som vil ligesom holde styr på og give informationer. For der er sådan, du har en dagsfase, og du har en natfase, og om natten, der er der nogen, der vågner op og gør noget, og der vil en dæmon typisk også vågne op og prøve at dræbe nogen. Og om dagen, der vil alle være vågne og kan snakke om de informationer, man har, og så skal de, det gode hold prøve ligesom at finde ud af, jamen, hvem er det onde hold, og hvem er dæmonen, for de skal prøve at dræbe dæmonen. Så det her det er et social deduction-spil, hvor at der er masser af interaktion. Og der vil selvfølgelig være en masse, der også vil lyve. Så det er et spil, hvor at man, vil have folk, der kommer til at skille lyve. Specielt hvis det er, at du er ond, så vil du selvfølgelig ikke ud. Og selvom du er god, vil du måske også lyve til at starte med for at skjule, hvilken rolle du reelt har. Men er man til den type spil, som Vavl vil spille, som Secret Hitter, Avalon osv., jamen så det her spil, vil, jeg mene, at det højst sandsynligt også vil være noget for dig. Men når du er nysgerrig på spillet, så kan du i hvert fald se masser om det på min kanal, og du vil også have mulighed for selv at komme og prøve det, uden at skulle have købe spillet fysisk. Men det var et kig tilbage på 2021 på de spil, som jeg har spillet mest. Og igen, sidste år har været et usædvanligt år, i og med, at vi har corona. Så jeg har ikke fået spillet i så mange spilgrupper, som jeg plejer. Og det ja, men sådan er det. Men har du nogle spil, du har spillet rigtig meget sidste år, og som du gerne vil dele med os andre, så er du velkommen til at nævne det i kommentarerne. Det var det for mig. Hej!